Det første, jeg skal gøre, det er, at jeg skal have indspillet en bas. Og jeg har fundet en picked electric bass-lyd. Og der er altså indspillet basgangen til Feel It Still, som Storm kommer en parodi på. Sådan lyder den. Så skal vi lige have nogle effekter på. Vi skal have noget EQ på og noget kompressor og en lille slap delay på. Herefter skal vi have sat noget trommer på. Til at starte med er det bare sådan et hi-hat beat, så vi bruger Logic's trommefunktion. Sådan. Så skal vi have en ekstra bas på, når sangen begynder at komme på. Så tager vi en Liverpool bass, som er sådan meget boom, dyb lyd. Sådan en mere muted basslyd, end den mere plektagtige. Så skal vi have noget saxofon på. Der har jeg brugt en saxofonsample. Og der har vi også noget rumklang på. Og her har vi også en guitarfigur, som også bare er en guitarsample. Så har vi en lille ekstra baryton sax figur. Og kombineret med de andre. Så skal vi have noget orgel på. Der bruger vi en Hammond B3 plugin, som følger med i Logic. Så mangler vi en 12-strengs guitarfigur. Som vi også panorerer fra den ene til den anden. Så har vi nogle blæsere i bridgen. Sammen med det andet. I slutningen af bridgen så muter jeg trommerne, og det gør jeg ved at lave et andet spor, hvor jeg har sat en equalizer på, som dæmper noget af toppen. Og lige inden droppet, så sweeper den op.
Så er vi ved at have det hele, og så er det på tide at få indspillet noget vokal. Jeg besøger Vassiker, som skal synge noget lækkerhedsvokal på vores nye Fortnite-sang. Du har bare en omgang rundt. 1, 2. Så er det der, du kommer ind, ikke? Ja. Den er også rigtig svært at sange derhjemme. Ja. At time den. Jeg har rigtig svært at time den ind. Ja. Jeg ved ikke hvorfor. Er det fordi den starter den off? Eller sådan den siger 3, 4, 1. Jeg kan kun stole på mig selv. Okay. Jeg kan kun stole på mig selv. Og det er jo det, når man ikke kender sangen, så er det jo klart, så er den skidesvær. Ja. Så den siger, altså... 1, 2, 3, 4. Jeg kan stole på mig selv. Nej, jeg er stadig godt nok. Ja, lige præcis. Men det er det rigtige sted, ikke? Jeg kan stole på mig selv. Ja, sådan der. 1, 2, 3, 4. Jeg kan stole... Ja, far, det er fint. 1, 2, 3, 4. Jeg kan kun stole på mig selv. Alle andre her, de vil gerne slå mig ihjel. Og slå på alt det lut, der er mit. Og det skal de ikke få lov til. Der er ikke tid til kiks her. Det er så presset, jeg begynder at få stress, ja. Når du hører et brag, så er det for sent. Ja, super fedt. Først ikke. 1, 2, 3, 4. Jeg kan kun stole på mig selv. Så vi siger 1, 2, 3, 4. Jeg kan kun stole på mig selv. Lige præcis. Sådan der. 1, 2, 3, 4. Jeg kan kun stole på mig selv. Nej, det er stadig godt nok. 1, 2, 3, 4. Jeg kan kun stole på mig selv. Alle andre her, de vil gerne slå mig ihjel. Stoppe alt det lut, der er mit. Og det skal de ikke have lov til. Ja. Og stoppe alt det lut, der er mit. Og det skal de ikke få lov til. Det er ikke tid til kiks her. Det er så presset, jeg begynder at få stress, ja. Yeah. Når du hører et brag, så er det for sent. Ja, mega fedt. 3, 4. Ja. Jeg kan stole på mig selv. En gang til. 1, 2, 3, 4. Jeg kan kun stole på mig selv. Lige præcis. Vi prøver igen. Ja. 1, 2, 3, 4. Jeg kan kun stole på mig selv. Alle andre her, de vil gerne slå mig ihjel. Og snuppe alt det lut, der er mit. Og det skal de ikke få lov til. Der er ikke tid til kiks her. Det er så presset, jeg begynder at få stress, ja. Yeah. Når du hører et brag, så er det for sent. Jeg kan ikke stå på mig selv. Alle andre her, de vil gerne slå mig ihjel. Og snuppe alt det lut, der er mit. Og det skal de ikke få lov til. Der er ikke tid til kiks her. Det er så presset, jeg begynder at få stress, ja. Yeah. Når du hører et brag, så er det for sent. Begynder dit syn at svigte, ja. Yeah. Og den er rigtig tavlig. Lige om lidt begynder dit syn at svigte. Du skal huske, at alle stavelserne bare... Lige om lidt begynder dit syn at svigte. Altså... Bum, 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 bum. Lige om lidt begynder dit syn at svigte. Ja, lige præcis. Lige om lidt begynder dit syn at svigte, ja. Yeah. Når du hører et brag, så er det for sent. Jeg sagde bare. Lige om lidt begynder dit syn at svigte, ja. Yeah. Når du hører et skud, så er det for sent. Du er inde i kig og sigt her. Lige om lidt begynder dit syn at svigte, ja. Yeah. Når du hører et skud, så er det for sent. Ja, yeah, super fedt. Du er inde i kig og sigt her. Lige om lidt begynder dit syn at svigte, ja. Yeah. Når du hører et skud, så er det for sent. Okay.
Jeg ved ikke, hvorfor jeg vil have den. Lige skal vente den. 1, 2, 3, 4. Fuck. Okay, 2, 3, 4. Lige nu går det ikke så skidt. Prøv at sige det. Lige nu går det ikke så skidt. 1, 2, 3, 4. Lige nu går det ikke så skidt. 1, 2, 3, 4. Lige nu går det ikke så skidt. Okay. 1, 2, 3, 4. Lige nu går det ikke så skidt. Jeg har fået en rare snapper og gav ham en værre kæmper. Golden Scar, den er blevet min. 1, 2, 3. Lige nu går det ikke så skidt. Jeg har fået en rare snapper og gav ham en værre kæmper. Og Golden Scar er blevet min. Så nu kan de bare komme an her. Jeg kan rimelig mange tricks, yeah. Laver headshots, kan se næsten hver refleks, yeah. Når du hører et skud, så er det for sent. Bygger rapper af nogle sticks, yeah. Der er ikke den, jeg kan fix, yeah. Kæmper på et tag og drikker mine ben. Ja, lad os bare tage herfra. 1, 2, 3. Lige nu går det ikke så skidt. Jeg har fået en rare snapper og kan ramme en værre kæmper. Og Golden Scar er blevet min. Så nu kan de bakke mand her. Jeg kan rigtig mange tricks, yeah. Lave headshots, det er næsten bare refleks, yeah. Når du hører et skud, så er det for sent. Bygger op og har nogle sticks, yeah. Der er et bygning, der kan ikke fikse, fikse, yeah. Kæmper på et tag og trækker mine ben. Ja. Yeah. Lever headshot kills er næsten på et refleks, ja. Jeg kan mærke, at jeg skal have noget. Men det gør jeg godt. Du er da hurtig. Lever headshot kills er næsten på et refleks, ja. Når du hører et skud, så er det for sent. Ja, yeah, fedt mand. Vil du lige prøve at sige headshot kills? Jeg tror, du siger headshots kills. Eller er det mig, der siger det? Jeg gør det også selv. Det er sgu da mig. Nå, det lyder da perfekt. Det er... Nå, beklager. Undskyld. Så det er simpelthen dig, der har styr på det. Det er ikke mig, der har styr på det. Det er sådan en drag race. Eller ikke drag race. Drag queen. Drag queen. Lige nu går det ikke så skidt. Jeg har fået en rare sniper og kan have min rare kæmper. Prøv at finde noget ekstra gear. Og se en rocket launcher ligge der lige ude foran mig over det fryd. 1, 2, 3. Ja, 1, 2, 3. Og se en rocket launcher ligge der lige foran mig. Når tårnet eksploderer, man skal have næver af stål. Når en sniper har dig pindet og har valgt dig som sit mål, så skal man holde hovedet koldt og prøve at finde noget ekstra gear. Og se en rocket launcher ligge der lige foran mig. Hvor det fryd. Når tårnet eksploderer, ja, yeah, så skal vi have stormen kommer. Stormen kommer, stormen kommer, stormen kommer, stormen kommer, stormen kommer, stormen kommer snart. Perfekt. Stormen kommer, stormen kommer, stormen kommer, stormen kommer, stormen kommer, stormen kommer snart. Du må hellere følge med, ja, hvis du bliver fanget ud for cirklen, bliver du slået ihjel. Hvis du gemmer dig, så er det for sent. Skidegodt. Du må hellere følge med, ja. Hvis du bliver fanget ud for cirklen, bliver du slået ihjel, ja. Hvis du gemmer dig, så er det for sent.
på din kamp. Nu er det for sent. Du har tabt igen. Det er alt for sent. Ja, meget federe. Der er super fedt flow og sådan noget. Det er det. Ja.